og de er berygtet, fordi de har meget høj stallhastighed. Du lander nærmest med 300 km i timen. De er ustabile på grund af de der helt vilde kort vinger der. De har også nogle ekstremt korte barberbladsvinger. Så de lander nærmest med 300 km i timen. Der er også mange, der er blevet dræbt. Mange piloter er blevet dræbt i de her fly. Fordi de har jo alt for små vinger. Så vingerne er alt for små. Så kommer alle de der kendte der. Ved du ikke, David Kirk har alle de der kendte jægerfly? Det var det, jeg skulle læse. F-105. Det er sådan en til hangar, til hangarskib. Kommer alle de der Saab. Den der Saab Beacon flyver faktisk helt vildt hurtigt. Flyver 2500. Den flyver helt godnat hurtigt, den her. Flyver Mark 2,1. fod. Så kommer de moderne. Alle de der. Det er israelsk jævne, og de er skrevet ned lige bortset fra dem, jeg har åbnet nu. Så det skal jeg lige ordne en anden dag overvæk nu, på grund af varmen. Så er der forskellige Mirage. Men de sidder ikke efter, de sidder bare Mirage, de sidder ikke i årsal, de her. Heller ikke de der type. Så har jeg puttet lidt japansk jævne ind. Det er japansk. Kopi af F-16. Det er vist indisk. Der er også puttet en indisk jærfly. Det er sådan en træningsjet. Ej, så kommer de der, de er ikke sat efter årsagen. Det er så bare F-14 og så F-15. F-15. F-16. Der er ikke noget, der hedder F-17, findes ikke. Men F-18, F-19 heller ikke findes. Der er ikke noget, der hedder F-19, 20, 21, men F-22. Heller ikke noget F-23, så er det F-35. Så er noget russisk, jeg lige skal læse færdigt. Sådan nogle overlydsbukter, de bruger nede i Ukraine nu. Bruger de her til at bombe. Superlev bruger dem, det flyver 12.000 km. De bygger dem igen nu, Tyskland. Ej, Rusland. Den rækker vi 12.000 km. Altså. Rækker 12.300 km. Marken, de vil bygge dem igen. Og flyver bare 2.000. Det er sådan en, det er verdens største med sådan en swingwing. En swingwing. Det er sådan en ving, der kan foldes ud. Nej, det er sådan en ving, du kan folde ud, når du flyver under. Så folder man den ud og lander og sådan. Dem er de begyndt at bygge, russerne bygger dem nu. De går i gang igen med at bygge dem. Så er der også alle mulige amerikanske bombefly. B-52, B-1 og B-1. Det er sådan nogle super, sådan nogle bombefly til atombomber, der flyver 2.000 km i timen. Sådan nogle supersoniske bombefly til supersonisk strategisk bomber til atombomber. Så er der X, de der X-fly. Så alt det der skal læse. Det er sådan nogle raketfly, eksperimentalfly. Så
Så er der lidt drone, Bayraktar-drone, tyrkisk drone. Det er sådan forkert, jeg har åbnet. Der er nemlig, der er mange modeller. Der er sådan nogle droner med missiler på, tyrkerne laver. Så er der amerikanske, det er sådan en tankdrone, tror jeg. Det er sådan en drone til at brændstoftank, til at tanke andre droner op med. Og det er sådan et brændstoffly, dronefly, som andre droner kan, man kan også tanke andre fly op med. Så det er sådan nogle ting, de bruger skattepenge på. Og så laver de sådan nogle kæmpe monsterdroner, sådan nogle. De er altså 40, de er altså lige så store som passagerer, det er 40 meter spændvidde. Så er de missiler og alt muligt, de smider ned i hovedet. Så dem her amerikanere, en masse af dem her. De er prøv at se, hvor store, lige så store som et privat jet. Så alt det skal jeg læse. Og jægerfly. Og det der, man skal læse bagfra her. Jeg vil læse bagfra her. Der på læse om jetmotorer der. Så, men lad os komme tilbage til mit ultralight. Jeg skal lige lukke den der jægerflysæden derinde i mit system. Det er det, jeg lige skulle gøre nu. Så lad os komme tilbage til mit ultralight. Jeg skal glemme, jeg skal lige have lukket og sævet det her og gemt den der vandfly og den der. Jeg har sådan en folder med ultralight. Så med det der er realistisk, jeg kommer til at flyve, det er sådan noget som det der. Men det er så åbenbart, når man er nede i den billige ende, så der er stadigvæk noget, selvom den er 40 år gammel. Så det er stadigvæk noget af det bedste, man kan få. Af den der type her med højvinge, en 50 hestes motor og højving med sådan en skubbende propel og to sæder, så du stadig noget af, selvom det design er 40 år gammel, så der er ikke nogen, der har lavet sådan det meget bedre, selvom der er på 19 er mega gammel, jo bygget 3000, men det er også populært fly, der er bygget 3000, så det er bare mærkeligt, at de ikke kan forbedre det fly end på 40 år. Der er også nogen, der har forsøgt det, men der er ikke, de gad ikke købe, der er en, der er bedre her. Men den cruiser så lavere, men den er lettere. Den vejer 191, men der er ikke nogen, der gad at købe den. Nej, den her kan laste 240 kilo, kan den her laste. Så er det kun blevet rigtigt at bygge 20 af dem, eller sådan 15. Og så skal man til Canada og jagte efter sådan en. Det får man altså ikke fat på sådan en. Så men hvis de tal passer der, skulle du se, var 431 minus. Så den kan laste 240 kilo. Jeg har ikke set nogen endnu, der kan laste over 250. Men det er jo det, jeg sidder og kigger efter. Nej, så skulle der have et ultralight fly, der vejer omkring men det skal også være, at den skal så op til 450. Nej, den skal bare veje omkring 200 kilo, og max take op 450, det er så 250 kilo. Så skal bare have sådan et ultralight fly, der vejer 200 kilo. Sådan en her, bare en lettere udgave, sådan en her, der vejer 199 kilo. Sådan en, der vejer 209 kilo mindre, 10 kilo mindre. Og så skulle hun laste 15 kilo mere, så det er så 250 kilo. Og så cruise med 140 km i timen eller så. Og så en 100 liter tank. 100 liter tank, men de bruger så åbenbart 1500 liter tank. Ja, 100 liter tank, og så kan du så bruge 90. 10% kan man nok ikke bruge, så 90 liter divideret med 15 liter i timen.
Det er 6 timers cruise. 6 gange 140 km til. Ja, det er 800 km. Men så kan du så også flyve fra Esbjerg til England over Nordsøen, der er 650. Så skal du flyve fra Esbjerg til Newcastle, er der cirka 650 eller 700. Så må lad os komme videre der. Så den her får man altså ikke fat i. Den her kan man få fat i. Den der kan man få fat i. Den der, det er sådan omkring, hvor man får fat i sådan en her net, den er bygget omkring. Men den der cruiser, ikke særlig meget. Cruiser 110. Den er også endnu tungere, den vejer jo... Så med det gengæld, så er den oppe på de der 449 minus 220. Ja, det er 229 faktisk, den laster en lille smule mere, men det cruiser i stedet altså også meget markant lavere, tog altså 110. Så du kan godt se, 6 timer gange 110. Det er 660 km. 110, lad os se, hvis man nu regner med 6 timer med 135. Altså hvis den kan 6 timer gange 6 timer gange 135, da. Ja, det er 810. Så den kan, med en 100 liter tank, hvor man kan bruge de 90 liter, så kan den flyve omkring 800 km. 800 km med omkring 135. Så er der de der Rotax motorer der åbner, hvor jeg bruger dem til, ligesom jeg gør nu. Så der er en masse links, men altså, det tager mig flere dage at gøre det her. Så man kunne lave en video, der hedder Ultralight Fly, der bruger Rotax 582. Man skulle lave en, der bruger gamle Ultralight Fly, der bruger gamle Rotax, og så skriver nogle af de der numre. Og så kan jeg skrive 277, 347, 547, 503. Så det er den mindste, det er den der, som faktisk ikke er helt tosset. Den der Lazar, den vejer 100 kilo, så der er ikke nogen tosset. Så lad os komme videre, og det var så noget helt andet, jeg fik åbnet. Cessernet. Nej, så i stedet for at købe sådan et Cessernet til 4-5 millioner, så kan man få sådan et... eller en Piper, så kan man købe sådan et kompositfly. Kan man købe noget af... ikke, måske ikke lige det der. Så noget af det, jeg åbnede for. Så har vi Ultralight der. Den der skal vi have lukket. Jeg kan ikke huske hvor jeg tror bare det er en jeg glemte at lukke. Det er en jeg glemte at lukke, da jeg startede den der Dova. Nej, må købe sådan en her. I stedet for en Cessna 172 til 4-5 millioner, så må købe sådan et komposit. Moderne kompositfly, som ikke er ultralight, men som er sådan en Rotax motor. Det er jo både 914, 15 og 16, det laver helt op til 160. Så man kan lave, med den her motor kan du lave store fly, jo. Med den her 160 heste kan du lave store fly. Nej, det er den der 914.
14 her på 115 heste. Så er der også 915 med turbo charger 141 hest. Og 160 heste turbo charger, den står her. Så den har jeg dog ikke set endnu. Men også fordi det er den her, jeg kigger på nu. Lad os komme videre. Så op den her video, så det er sådan en kopi, jeg skal gerne lige prøve om, og lige sådan en Cessna 172. Så den vejer næsten 400 kilo, så den er jo mega tung. Så den kunne laste 220 kilo, 25 kilo, laster altså ikke særlig meget sådan en. Cruiseren 190. Så den er også en lille 75 liter tank. Så den kan også kun flyve 600 km og sådan noget. Så det er ikke noget for mig der. Den tror jeg også kig, den her kig, der er så mange, der er jo mange hundrede forskellige. Jeg har kigget på, så den ser jo super smart ud. Så er der også en, der koster mange penge, Echolots. Så det er sådan et, det koster altså over millioner. Så det er en Ultralight 250, så kan jeg jo så 450 minus 290. Så der er altså kun 160 kilo, så der er altså ikke meget, du kan se. Og så 70 liter brændstof minus 70, hvis du fylder op, så er det maks 190 kilo. Så er der 190, så skulle sige de der 170, der kan du sige, at du bruger, skal du trække 10% fra 67 liter, så 67 liter divideret med, det er den, der bruger 15, den bruger divideret med 15 liter i time. Det er 4,5 timer cirka, den kan cruise, siger man 180 gange 4,5. Det er 810, så omkring 800 km kan række. Der står så 1000 km der. Så men der er selvfølgelig mit regnestykke, det kan den altså ikke gøre på det, så skulle du så. Du kan ikke bruge, hvis tanken er 70 liter, du kan altså ikke bruge alle, du kan måske bruge 65, 60, mellem 60 og 65 af den tank der. Så jeg tror, man skal trække 10% fra tankindholdet. Så det passer ikke. Det der ikke, hvis den bruger 15 liter, du ser, så kan du se 1000 km. 1000 km. Divideret med 180. Det er 5,5. Det er 5,5 times cruise. Og så kan du se, at de der 70 liter, så du bare trækker 10% fra, det er 63 liter, 63 divideret med 5,5 timer, så er vi nede på 11,5 liter, så skulle den bruge 11,5 liter. Det gør jeg nemlig ikke, fordi det er jo det, lige det, vi laver video om nu. Echolot, den bruger 15 liter, står der her. Fuel consumptions 15 liter i timen med 75. Så der er tal passer ikke dem, men det må man nu teste. Så og så problemet er den, at den er tung. Altså den skulle ellers veje 190. Hvis den vejede 190 kilo, så er det altså været bedre der. Så det er ikke noget sådan en langdistans fly.
men du kan også, er du med, at de lukker ned, du kan også godt sætte den der Pipistrel Sinus og kun 60 liter tank i. Det er bare lige for at vise, det er sådan et motorsvævfilm, og det kan jeg ikke gøre, at cruiser den endnu hurtigere. Den cruiser 200 km i timen jo. Så det er også en, der vejer næsten 285. Der er en 60 liter tank i, så der er altså næsten ikke noget. Så det er også en med redningsskærm på. Cruiser 2, der er kun tank, 60 liter tank. Så altså de der 60 liter, der kan du så højst bruge, du bruger 10 liter, der står også på deres, der står useful, useful fuel. Hvis man går ind og kigger på deres Vibosinus, den der, altså hvis der er en tank 60 liter, kan du altså ikke bruge alle 60. Op, der står specifications. Teknisk. Står så på den der. Max, du kan se der. Fuel tank. Se, 2x30. Nej, det sætter 2x30, 60 liter, 2x30, 60 liter. Men du skal bruge 2x7, du kan bruge de 7 useful fuel. Du kan bruge 2x27. Du kan bruge omkring 54 liter, så faktisk 6 liter, faktisk 10%, så det passer meget godt, man skal trække 10% fra. Så hvis du gerne vil bruge 100 liter, så skal du så have en tank på 110 liter. Hvis du gerne vil have brug 100, så måske lige trække 10% fra tanken, tankindhold. Så. Så koster den så bare, hvad det koster, 1,5-2 millioner, så 1,5 million, 150.000 euro eller så. Den her er endnu dyrere. Så det er også lækkert fly, men altså jeg er på førtidspension, så der er så ikke nogen fly, der jeg kommer til at flyve i. Men altså hvis stedet for at købe en Cessna, i stedet for at købe sådan en Cessna til 4-5, i stedet for at købe sådan en. Køb sådan en Cessna 172 til 4-5 millioner, så kan man købe sådan en der i stedet for. Til under halvdelen jo. Sådan en der, det cruiser meget hurtigt også. Det der 100, yes. Jeg kan ikke huske, hvad der er forskel. Ej, det er motor. Det er motor, der er Rotax. Det er den der 912 IS, den gode. Det er den gode, den der 912 IS Sport. Den med fuel injection og eco mode, den bruger 13% mindre brændstof. Den bruger mindre brændstof. Den bruger den der fuel injections. Den cruiser med 273. Cruise speed 273. Så den flyver, den gør også 6,4. Så det er også den, der rækker længst. Den rækker 1700 km, kan du flyve sådan en. Med sådan en 100 liter tank.
Og så med 270, så den kan altså flyve mega langt. 2x50 liter, men så til den der 600 kilo, som nu havde et flysuffikant, for eksempel, som jeg ikke har. Sådan en der, i stedet for at købe sådan en åndssvagt Cessna, så kan man købe sådan en her. Men altså, der kan kun sidde to mennesker i den her. Altså, der er jo stadig et andet fly, man kan tage afsted, og to voksne, to børn, sådan en. Og flyve tur til Jylland, og sådan noget, kan man ikke i sådan en. Ultralight. Så der er jo en anden type fly, der er en anden type motor, det er en motor, der er mere driftsikker, så. Så, men der skal man ikke købe sådan en. For at købe den her, kigge på sådan en Mooney M20. Så man køber sådan en der. Jeg tror, den sidder sexy. Så kan man flyve København ned til Italien, ned til Middelhavet. 2.000 km der. Så de er også øjet gamle dem, og de kunne stadig gøre Mooney M20 med turbocharged, altså der er en masse forskellige versioner, 1990'eren. Men det er altså også dyre, så man skal have sådan en Mooney M20 efter 2.000, koster altså mange penge sådan en. Det er et metalfly. Tusind af dem der. Nå, der er mulige versioner der, 280 heste. Ej, skal man have de der med 280 hestes motor der. Der er en med nyere motor der. Der er 2017 20V Acclaimed Ultra. Det så bare nogen, de bygger stadigvæk måske. Nej, det er sidste nye model, men der er garanteret også mega dyr. Så, men hvis den rækker 2.000 km. Ej, det er den der Acclaimed Ultra, der sidste nye model, den. Så den flyver 2.000 km med standard tank, så den kan man roligt tage ud og flyve med. Så er det sådan noget 320 km/t. Så, men jeg skal lige tid til at læse det. Jeg har den der Mooney. Åben her. Ja, så kan man kloge det her, så skal man finde så det er godt fly også. Jeg ved ikke, hvor det flyer hen, about muligt. Lad os lige prøve forfra igen. Men altså, vi sidder og laver noget andet. Så der står ikke så meget der. Jeg kan ikke finde, at det fly. Der er ikke noget links til det der. Tekniske proportioner, service, kontakt service, about team history.